Det bliver lige en afslutning på det sidste flisprojekt herfra. Det var ellers et projekt, vi havde filmet fra start til slut, og så gik der noget galt med vores overførsel fra kamera til film, eller hvad skal vi sige. Men i hvert fald de sidste minutter, ja, 2,5, måske næsten 3 minutter, de er med det udefra. Og dem får I lige lov at se, og det er de vigtige. Det er med det brønddæksel, som jeg havde lagt op til flere steder. Så I må lige følge med her og leve med, at der kun er 2,5 minutter fra det projekt. Vi ville gerne have haft, der var noget mere, men sådan blev det ikke. Det er jo sådan, når det er sådan til at... Vi kan ikke lave det om. Så I får lige det sidste herfra. Så værsgo. Så blev det sidste opdatering her fra Odense-projektet. Vi kan lige prøve at følge med her. Ja, vi har jo lagt alle fliserne, det har vi set flere gange selvfølgelig. Vi mangler faktisk lige at smide noget fusan ud her, kun lige på den del af indkørslen. Så har vi lige lagt noget fusan ud til, at de selv kan dele ud, når det lige tørrer lidt. Jeg tror, det er lidt svært at få noget tørt i dag. Vi startede i regnvejr, da vi startede. Så vi skulle have regntøj på. Det er jo aldrig sjovt, når vi skal have regntøj på. Men der er lige lidt forskelligt her. Det spændende, det kommer lige om lidt. Det er den der brønd, som jeg har fortalt jer om flere gange. Jeg synes, det blev mega godt. Men nu kan vi lige følge med rundt her. Og det er så bare sådan, altså sådan som den brønd her er, det er sådan, vi vil gøre det fremadrettet. Altså der er ikke nogen tvivl, fordi vi synes, det er pænest. Jeg ved ikke, om I allerede kan fornemme, hvor den ligger. Jeg synes, det er mega pænt. Det er ligesom det skal være. Også det der med, at man kan meget nemmere skære ind til den. Lave en pæn skæring. Ikke de der runde, den står faktisk derovre, den runde der. Det er sindssygt svært at lave det pænt til den. Så kan man egentlig bare lige proppe i de 4 huller der kan man skrue, der er 4 gevinststænger. Skrue i, og så trækker du bare lige det hele op, så er du nede ved brønden. Så det er egentlig de der 4 huller der, som I kan se der. Det er godt nok... Det er i hvert fald sådan, vi vil lave det fremadrettet. Det er der slet ingen tvivl om. Ja, jeg ved ikke rigtig, om vi kan sige så meget mere herude fra Odense-projektet. Det var lidt vildt, da vi startede. Alle, som I kan se over bagved mig, altså alle pallerne, de stod bare på jorden. Ja, det er jo... Vi har heldigvis nået i mål, og vi nåede ikke at køre fast. Det var så det næste, vi var lidt bange for. Men vi ses senere. Der er allerede måske lagt noget støbeskeen til at filme endnu. Så vi siger tak herfra.